Jeg er næsten. Kom nu. Kun ikke helt mere. Kom nu. Ja. Kom nu. Sådan. Hvem kan det nu være? Hvem kan det være? Hej, det er Torben fra TV-nyhederne. Hvad har du egentlig at sige til, at du har ramt 30 abonnenter på YouTube? Jeg synes jo faktisk, det er rigtig fedt, og jeg er rigtig glad for dem, der har abonneret til mig. Det støtter virkelig min kanal. Okay, og lad os så høre. Er du så glad for dine abonnenter nu? Jamen, jeg er selvfølgelig glad jo. Okay, det var godt. Det var faktisk bare alt, jeg havde for i dag. Okay. Kan du have det godt? Ja, hej. Hej. What the fuck, man? Hvad var det?